2 vers hver, så starter vi først. Nej, I vælger en hver, og så hurra. Instrument hver og hurra. Nå, et instrument hver. Klaver, og hvad vælger du? Tromme. Og tromme. Er I klar? Nej, et til. Nej, så tager vi hurra til sidst. Ja, der er meget hårdt. Det er fordi, at det er de selv bestemt. Du siger klaver, så hvis... Laura Nanna fødselsdag, og det har de Og det er i dag. Laura Nanna fødselsdag, jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi er det klaver. Det var klaver. Hvad? Vi tager det mindste fast. Trum, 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 trum. Hey! Nanna har fødselsdag, og nu er det i dag. Laura har fødselsdag, og nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle klaverer og spiller vel. Og hør nu her, hvordan vi klaverer og spiller vel. Hey Cecilie, du spiller ikke? Laura Nanna har fødselsdag, og det er det i dag. Laura har fødselsdag, og jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råber vil. Og hør nu her, hvordan vi råber vil. Hurra, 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 hurra. Og Laura, du danser bare videre.